Det kalder man en kæphest. Det ligner ikke en kæphest, men det er en kæphest. Er I med? Kæphestetid. Yeah! SUV er noget crap. Har jeg sagt det? Det er lidt ligesom, når man har siddet i en sauna, som er 130 grader, og man får lov til at slippe ud. Hvad synes du om den? De har gjort en glimrende Yaris dårligere, kan man sige, ikke? De skal skydes, udryddes, elimineres. Ligesom rotter. Er du med? Yeah. Men hvorfor skal de skydes? Det skal de, fordi de kører af Heckenfeldt til. Det aller værste af dem, det er dem, der forsøger at lege sportsvogne. Sportsvogne på stylter. Det gør bare det hele en lille smule op ad bakke. En af de værste, det er Tesla Model X. Model X er nemlig stiv som et bræt. Det er lidt ligesom at sidde i en indkøbsvogn og køre ned ad den stejleste kælkebakke, du kender. Ja, så er det ikke sjov længere. Sidste uge kørte jeg den her, og det var heller ikke nogen fornøjelse. Den kører nervøst. Sådan her. Er du med? Ja. Men indimellem, så dukker der alligevel en SUV op, som varmer mit kyniske bilhjerte. Hvis du aldrig før har kørt en Cayenne, så vil jeg ikke bebrejde dig for at tænke, at når den er stor som en bus, så kører den sikkert også som en bus. Men der kan du godt tro om igen. Porsche kan ikke lave høje biler, der ikke kører fremragende. Hvad med Ford? En Kuga kører sløjt. En Puma kører fantastisk. Den gider du tage en omvej i. Høje BMW'er kan også, hvis du holder dig fra M'erne. Det samme gælder de høje Mercedes'er, så længe du holder dig fra AMG'erne. Og Land Rover. Sådan en Defender her skal jeg have en dag. Og den skal have 6 cylindre. Selvfølgelig skal den det. Men så var det, at jeg kørte den her. Hvad er det? Kan jeg næsten høre, du tænker. Det er en Lexus. Og det er en fantastisk bil, bortset fra navnet. Jeg er helt sikker på, at du kan huske Henry Millers erotiske trilogi. Sexus, Nexus, Plexus, Lexus. Men bilen er fed. Faktisk så kører den så godt, at jeg for en gang skyld har lyst til at køre den SUV, der står ude på vejen. Det her, det er øvrigt en Lexus RX 450. En bil, der absolut ikke giver nogen mening. Ikke fordi det ikke er en god bil, men fordi det ikke er en plug-in hybrid. Den koster minimum 300.000 mere end en tilsvarende BMW X5 eller en Mercedes GLE. Og det betyder bare, at der aldrig er nogen, der kommer til at købe den her. Også selvom den er lige så stor, har alt det udstyr og er bedre bygget. Det, der gør den så god, er, at Lexus har bygget en undervogn på den, som er så god, at du ikke kan mærke, at det er en høj SUV. Prøv at give mig flaske, Mads. Nu skal du forestille dig, at den her Sprite, det er en bil. Den her bil er konstrueret af nogle ingeniører, der godt kan finde ud af at bygge biler. Kan du se, hvor hurtigt den falder til ro? Bum. Og nu skal vi lige have et billede af den dårligt konstruerede SUV. Kan du se, den falder ikke til ro? Det er den dårligt konstruerede SUV. Nå, men hvordan finder du ud af, om den SUV eller crossover, som du har forelsket dig i, den kører godt nok? Måske tænker du, at du skal en tur på motorvejen, men det kan alle biler finde ud af, fordi motorvejen er planet som landingsbane. Her er, hvad du skal gøre. Du starter med at finde en lortevej. Det kunne for eksempel være denne her. Så kører du en lille tur med lav hastighed. Find noget brolægning, som er lagt af en tredje rangs brolægger. Nå, det er det. Start den en gang til. Du, når du har kørt den en 5-6 gange, stadig ikke er irriteret over at køre i bilen, så ved du, om det er den SUV, du skal købe næste gang. Har du gang i, Jack? Vi går sgu ned ad bak for dig. Du reparerer lige vognen. De der kunder har også kontantbetaling, men jeg ved ikke, om de er her i morgen. Vi ses om en uge.